skal det handle om content strategy, og det er jo det, der på godt dansk hedder indholdsstrategi, men der er jo et eller andet med, når det bliver engelsk, så lyder det lidt federe. Så derfor så har jeg logget jer hertil med det her content strategy, og så ellers så kører vi det på dansk. Og kort sagt, forstyr på dit liv, skulle jeg til at sige, men det er det ikke så meget, men forstyr på dit sociale indhold. Altså alt det indhold, som ligger på nettet, eller i hvert fald på de sociale medier. Det var tanken med den næste times tid. Og så har jeg også kaldt det en workshop. Det var måske egentlig også lidt for at lokke jer lidt hertil, fordi tanken er egentlig, at jeg har rigtig mange ting, jeg gerne vil fortælle jer. Men så er der lagt nogle sådan små øvelser ind undervejs, så I også lige får tid til at reflektere. Så det var lige sådan setup'et omkring det. Og så må I jo meget gerne tage jeres mobiler frem, både før, under og efter, og tweete. Eventen her har sit eget hashtag, SMW-indhold, meget originalt selvfølgelig. Og jeg hedder Astrid Haug også på Twitter, og i virkeligheden selvfølgelig. Så det var sådan lige intro-mæssigt. I er meget velkommen til at stille spørgsmål undervejs, fordi at det ikke er altid sikkert, at der er tid til det til sidst, og vi skal jo slutte sharp her kl. 17.30. Så hvis I har et eller andet, jeg siger et eller andet, som I gerne vil høre mere om, eller siger et eller andet, som I ikke er enige i, eller I har måske noget fra jeres egen hverdag, som I gerne lige vil supplere med, så byd endelig ind med det, så vi sådan fælles kan blive lidt klogere på det her. Og så bliver det vist nok også livestreamet, så hvis der er et eller andet, I gerne vil finde frem igen i næste uge, det er ikke sikkert, men hvis der nu var, så kan I altså finde det igen på nettet også. Og det skal I selvfølgelig også vide, når I stiller spørgsmål, at det er livestreamet. Og derfor så får I også lige en mikrofon, vi skal stille spørgsmål. Lige en helt kort intro til mig selv, bare for at I lige ved, hvem det er, I skal lytte på her den næste times tid. Jeg har arbejdet med politisk kommunikation i mange år. Startede i 2004, hvor jeg lavede valgkamp for John Kerry i USA. Og har siden også fulgt med i Barack Obamas valgkampe. Og var der også står i 2008 i primærvalgkampen. Dengang, hvor man stadigvæk troede, at det var Hillary Clinton, der ville vinde over ham. Og havde min søn med på 4 måneder, som så kom op på Obamas arm selvfølgelig. Det skal man jo have sådan et billede. Og det bliver vist frem ved enhver lejlighed, så derfor har jeg også taget det med i dag. Men ellers så har jeg mest færdes herhjemme på Christiansborg, Københavns Rådhus og senest i Kulturministeriet som særlig rådgiver. Så jeg har haft de her 2 spor, politisk kommunikation og så sociale medier og digital kommunikation. Skrev en bog i 2009, Lyt til elefanterne, sociale medier i praksis, digital kommunikation i praksis, det vil være lang tid siden. Og jeg er også lige nu i gang med en ny bog til Gyldendal Business også, og den er så ny, at den ikke har en titel. Men nogle af de ting, jeg har med i dag, det er sådan lidt noget, jeg havde tænkt, der skulle være med i bogen, som netop kommer til at handle meget om det her med indhold, og som er målrettet, kan man sige, sådan små og mellemstore virksomheder. Så det er altså ikke sådan nogen som Lego og de der andre store, som allerede er rigtig godt i gang med de her ting, men sådan kan man sige mellemgruppen. Dem, der gerne vil, men måske ikke helt føler, at de kan endnu. Så det var sådan lige kort om mig. Det, jeg laver i dag, det er, at jeg er selvstændig konsulent, rådgiver om sociale medier og digital strategi. Mit firma hedder Astrid Haug, astridhaug.dk, og det er altså også der, hvor man kan sige, jeg har lagt slidesene ud, på min hjemmeside, så de her slides, jeg viser nu, dem kan I finde inde på astridhaug.dk allerede nu, for jeg gjorde det i formiddag, så jeg håber, det stadig er der. Yes. Men nu om content strategy, eller indholdsstrategi. Der er sådan forskellige begreber i omløbet, når man snakker om indhold og indholdsstrategi. Så er der det her begreb, der hedder content marketing, som sådan det nogle gange lidt bliver forvekslet med. Og så er det jo også det her, når vi snakker strategi, så har man sådan en idé om, det skal være et eller andet stort, forkromet, visionært udspil, man kommer med. Men den måde, man kan se på content strategy på, eller en indholdsstrategi på, det er ligesom at styre en bagerforretning. Fordi content marketing, det er sådan, der har man så, kan man sige, der laver man måske en lækker kage til en fest eller et bryllup. Men hvis du skal styre et bageri, så skal du også have nogle ansatte, du skal have mange forskellige varer på hylderne, du skal have styr på økonomien, du skulle gerne have et overskud og alle de her ting. Altså der er rigtig mange ting, der skal tages højde for, hvis du ligesom skal styre sådan en butik. Så det er sådan et meget godt billede på forskellen på bare at lave noget indhold, og så ligesom at sige, nu har vi faktisk en strategi for den måde, vi arbejder med vores indhold på. Og det er et billede, jeg har hugget fra internettet, og de gange, jeg har gjort det, så er der sådan nogle små links hernede, så I kan gå ind og finde det der. Bare sådan for at være fair over for dem, som rent faktisk har fundet på det. Det var der så ikke lige på den her, det skal jeg skynde mig at beklage. Men det, der er lidt sjovt ved den, det er, at man går ligesom fra det her, kan man sige, hvor man sådan snakker marketing, hvor ham her fyren, han siger, I'm a great lover.
eller reklamer, hvor man siger, I'm a great lover, I'm a great lover, I'm a great lover. Altså, hvor man ligesom bare eksponerer folk for budskabet, så tænker man, så skal de nok købe vores produkter. Når vi snakker sociale medier, jamen, så er vi over i det, der enten, kan man sige, sådan er mere sådan public relations eller branding, hvor en, kan man sige, en ambassadør siger, eller en talsperson siger, trust me, he's a great lover. Eller hvor kunden ligesom selv går ud og siger, I understand you're a great lover. Jeg håber, I kan følge det her billede. Men altså, det handler ikke så meget om, at man skal ud ligesom at sælge nogle produkter, men mere, at vi gerne vil have folk til at tale om vores produkter, og gerne vil have dem til også at kunne forstå, kan man sige, de hensigter, vi så har med at snakke om vores produkter. I forlængelse af det, så kan man sige, når man arbejder med sit indhold, så kan man sige, den her sådan lidt marketing-tilgang kan godt være, at man siger, at vi skal ud og have nogle likes, og vi skal ud og have fat i nogle folk, og det skal helst gå hurtigt, fordi chefen vil have hurtige resultater. Og så kigger man typisk på, hvor mange fans kan vi få på kort tid, og man laver måske en konkurrence eller et eller andet. Og det er sådan en haren på billedet. Men dem af jer, der kan huske den her børnehistorien om haren og skildpadden, så er det jo altså faktisk skildpadden, der vinder. Fordi haren har alle mulige fancy idéer, og faktisk bliver rimelig meget afledt og distraheret undervejs frem mod målet, fordi den tænker kortsigtet. Og måske godt være, at skildpadden ikke sådan er den bedste metafor for det, man skal gøre, men den her historie er der i hvert fald. Men altså, man tænker det langsigtet, og man ligesom får lavet en planlægning frem, for man ligesom tænker fra dag til dag, hvad kan vi finde på af sjove ting at lægge på Facebook i dag, eller hvad har vi lige lyst til. Så det er det, der sådan er tanken i, kan man sige, det at lave en indholdsstrategi overhovedet. Ja. Lad mig lige starte med at spørge om, hvor mange, kan man sige, sidder et sted i en virksomhed, hvor I sådan har det, vi kalder en indholdsstrategi? Okay, der er en del folk. Hvor mange af jer sidder et sted, hvor I skal til at lave en indholdsstrategi? Okay, så I viser sådan lidt delt. Der var nogen, der tog hånden op 2 gange. Det vil sige, at der er altså nogen, der har en indholdsstrategi, de måske ikke er helt tilfredse med, kan jeg konkludere. Yes. Men det der er, når man snakker strategi, så kan det godt blive sådan lidt, ligesom jeg tænker, sådan lidt ligesom børn har det med spinat. Altså man hører ordet strategi, og så går det ligesom sådan en sort klap ned. Så tænker man, om det her det skal være noget meget stort, forkromet, visionært. Måske skal vi da have nogle konsulenter ind, fordi puha, det er sådan lidt svært det her med strategi. Og på det samme måde, så har spinat fået det her ry af, at det er virkelig noget, som børn skal holde sig langt væk fra. Men jeg vil sige, her forleden aften fik jeg faktisk min søn på 6 år til at spise, jeg tror det var 10 spinatblade, hele spinatblade. Han var faktisk ret vild med det, hvilket var lidt mystisk. Men det er sådan lidt en anden historie. Men det er bare for at sige, at fordi det hedder strategi, så behøver man altså ikke at tænke, at det skal være et eller andet, der tager hele halve år at udlede. Man kan sådan set godt gøre det relativt kort og simpelt. Og jeg kan se, at der er sådan en trend hen imod, at i stedet for at have de her sådan 10-siders strategipapir, så prøver man at lave noget strategi, som kan siges i en enkelt sætning. For eksempel så jeg en, der ligesom sagde maks 15 ord til i hvert fald overskriften, eller sådan ligesom visionen, strategien der. Og andre har brugt det her med at sige, at hvis du kan formulere det på et tweet, så begynder du at nærme dig noget, der faktisk også kan fungere som en strategi. Et eksempel på det, som jeg selvfølgelig fandt også via Twitter, Skats direktør Jesper Rønnow er meget aktiv på Twitter, og han lagde for noget tid siden den her ud, som ligesom var mål for Skats virksomhed i 2014. Og det er så den, de kommunikerer ud, både internt og eksternt. Altså 4 bobler. Det, der står i, er sådan lidt mindre vigtigt, kan man sige, lige i den her sammenhæng. Og det kan man også gå ind og se så bagefter i slides. Men altså det her med, hvis du kan sige, det er 4 bobler, så både borgerne og de ansatte kan forstå det, så er du faktisk nået et stykke. Og så kan man også kommunikere det på et tweet, sådan at alle andre faktisk også kan forstå, hvad skat egentlig er til for. Det har også en fordel. Og det andet eksempel, Jysk, altså det, der tidligere hed Jysk Sengetøjslager, var jeg også snakket med Anders Lunde derovre, som havde et, kan man sige, et strategisk sigte, der hedder, at vi vil være eksperter i sovekultur. Det her med sovekultur, det tror jeg noget, de selv har fundet på, men jeg synes, det lyder meget hyggeligt og sjovt. Men ligesom sige, hvor er det, vi vil sætte ind hen? Jamen, så er det så det her område, vi vil sætte ind på. Så det er i hvert fald den måde, som jeg tænker, kan man sige, sådan det strategiske afsæt for at lave en indholdsstrategi, det behøver altså ikke være sådan en stor, langhåret proces. Det må det gerne, hvis man har lyst til det. Det tænker jeg bare, det er i hvert fald ikke selv typen, der synes er den mest fordelagtige måde at arbejde på. Det der så, kan man sige, tit er sådan en typisk proces, det er, at man laver en analyse, så får man lavet en strategi, og så laver man så et kanalvalg. Der er rigtig mange, der siger, så har vi den her strategi, men det betyder så, at vi skal på Facebook og Instagram, eller vi skal måske prøve noget med, Snapchat, hvis man er rigtig kæk. Undskyld, jeg lige klikke en gang for meget her. Vil den komme frem der? Yes. Men det er jo så, som jeg savner i rigtig mange sådan nogle typiske strategiprocesser, og den måde, som jeg kan se, mange de arbejder med deres sociale medier på, jamen det er, at de faktisk har gjort sådan nogle overvejelser omkring indholdet.
Så man kan også starte den anden sted og sige, at hvis vi nu tager indholdet først, så kan alt det her med kanaler måske komme bagefter. I virkeligheden spiller det jo rigtig tæt sammen. Du kan ikke ligesom vælge platformene uden at sætte nogle rammer for indholdet, ligesom du heller ikke kan lave indholdet uden at vide, hvad er det for nogle platforme, du skal ud på. Men det er bare for at sige, at typisk så er det i hvert fald ikke indholdet. Det er ligesom ikke det, der er sat budget af til, når man snakker sociale medier. Så er det typisk at lave en strategi, måske at lave noget annoncering, og så det der indhold, det må vi ligesom skrabe sammen af det, vi laver i forvejen. Men mindre man Nej. Ja, hallo. Så var der lyd igennem. Super. Yes, så vi vil altså have noget indhold. Det er jo det, der er pointen. Og man kan også sige, hvad er det, man skal lave engagement omkring, altså få folk til at like og dele og kommentere, hvis man ikke har noget indhold. Hvad er det, man skal lave SEO på, hvis man ikke har noget indhold? Og hvad er det, man skal annoncere på, hvis man ikke har noget godt indhold? Så lige meget, hvad man ligesom prøver at optimere og lave af outreach og tiltag på sociale medier, så forudsætter det faktisk, at man har noget godt indhold. Og det er ikke rocket science, det er bare tit i, kan man sige, nogle af de der tiltag, så glemmer man faktisk det, der er hele, hjertet af det, nemlig, kan man sige, nemlig indholdet. Og det er faktisk en udvikling, som også man kan se, at Facebook, understøtter, altså man i højere grad annoncerer på indhold, frem for at lave annoncer over i højre side, for eksempel. Så indholdet er ligesom forudsætning for overhovedet at have en tilstedeværelse på de sociale medier. Og det går ud fra, at I er enige med mig i, for ellers vi nok ikke være her i dag. Så vi kan trygt gå videre. Ja, hvordan skal vi så kommunikere? Der er sikkert nogen af jer, der kender den her Simon Sinek-model, som jeg er sådan blevet lidt forelsket i, fordi den er så simpel, at jeg altid kan huske den. Det vil sige, hvis man sidder ude og skal snakke med nogen, eller ja, et eller andet, så kan man altid lige tage den her op, og så faktisk blive lidt fokuseret på, hvordan det er, man skal kommunikere. Det, der er pointen med den her model, det er, at tit, når vi skal, vi skal fortælle, hvad vi laver, så starter vi med at sige, hvad det er, vi laver. Så bagefter så kan vi måske fortælle lidt om, hvorfor vi laver det. Men det, som mange har svært ved at snakke om, det er, hvordan de laver det, og det, de så har svært ved at snakke om, det er, hvorfor gør de det. Og Simon Sinek, han bruger så Apple som eksempel på det modsatte, at de kommunikerer indenfra og ud. Og hvis I søger på Simon Sinek og Golden Circle, så kommer der sådan en dejlig TED-talk op. Jeg tror, den er en 25 minutter eller sådan noget. Men dem af jer, der ikke har set den, der får man simpelthen, kan man sige, ligesom forklaret det. Men man kan sige, at Apple, de har med deres, Think Differently, er det ikke det, den hedder? Jo. Hvor de ligesom siger, at det, de kommunikerer, det er en vision snarere end det er et produkt. Så uden at blinke med øjnene, så køber vi hellere end gerne et hvilket som helst apparat fra Apple, fordi vi tror på det, som de sælger os. Vi tror på deres why, vi tror på, at de har en idé med, at hvis du køber det her produkt, så bliver du anderledes, selvom vi jo sådan alle sammen, mere eller mindre, rigtig mange af os i hvert fald har de her produkter. Til gengæld så har du sådan nogle andre, hvor ligesom starter med at sige, at vi sælger computer, og det gør vi billigt. Men det mangler ligesom den her why, altså hvorfor er det, vi gør det. Så det kan være en meget god øvelse, både på virksomhedsniveau, men egentlig også på sådan en individuel plan. Hvad er det egentlig, jeg laver i mit arbejde? Hvordan er det, jeg gør det? Og hvorfor er det, jeg gør det? Og det kan også være sådan en relativt svær øvelse. Men når man når ind til det her why, altså hvorfor er det egentlig, vi gør, som vi gør, så er man også lidt tættere på, hvad er det, vi skulle kommunikere. Og den sidste point omkring det er, at det er ikke et godt why, ligesom at sige, fordi vi skal tjene penge. Det er som regel noget, hvor man er lidt mere over i sådan noget med, at vi vil gerne redde verden, eller vi vil gerne i hvert fald tilføre verden et eller andet. Om det så er, kan man sige, en bestemt tilgang til verden, eller en bestemt viden, eller en bestemt anskuelse. Så typisk sådan why, så har det sådan lidt præg af noget motto, eller i hvert fald en eller anden form for sådan livsfilosofi. En anden måde at sige det på, nu skal jeg lige have den her med også, ikke sådan, når man er totalt bundet på hænder og fødder. Skal jeg lige være sikker på, at vi med at være med os her. Nå, vi prøver lige. Der var den, simpelthen. En anden måde at finde ud af, hvad det er, man skal kommunikere, det er også en, jeg har hugget fra internettet, med en lille reference nederst. Men det er, at man ligesom tænker, hvad er det, der er relevant at kommunikere. Og der tager man jo som regel udgangspunkt i, hvad er det, vi gerne vil sige i vores virksomhed? Hvad er det for nogle budskaber? Det er også sådan, mange af os sådan kommunikationsfolk har lært, at vi skal have nogle budskaber. Og sådan de politiske, vi skal have 3 kernebudskaber, eller, som vi så kan kommunikere ud fra.
Og det har måske alle dage egentlig været en rigtig dårlig måde at gøre det på. Og når man snakker om eller ser på sociale medier, så bliver det i hvert fald meget tydeligt, at hvis man gør det på den måde, udelukkende med udgangspunkt i, hvad man selv synes, der er fedt, så rammer man måske ikke det, som brugerne synes er fedt. Så det gælder om at finde den her fællesmængde mellem, hvad synes vi er relevant at kommunikere, og hvad synes, hvad er vores brugere så også interesseret i, eller hvad kan vi finde nogle brugere, der også er interesseret i. Så igen, en super simpel model, men som nogle gange, når man sidder og tænker, hey, vi har nogle skide gode idéer her, og det her indhold kunne være fedt, skal man lige tage den her frem og tænke, jo, men det kan godt være, at vi synes, det er fedt, og det kan godt være, at chefen vil blive glad, hvis vi kommunikerede det her CSR-projekt, men hvor er relevansen for vores brugere? Så det er ligesom, kan man sige, udgangspunktet, når man skal snakke om indhold. Så kan man også tage udgangspunkt i sådan en værditrappe har jeg kaldt den, og det er sådan en, jeg sidder og leger lidt med. Men det er fordi tit og ofte, når vi snakker om marketing, og den måde, som man kan se, mange af de egentlig stadigvæk bruger også sociale medier på, de starter så på det nederste trin, køb vores produkt. Altså, her kan I få den nye, ditten, datten, dutten. Næste skridt, det er sådan, hør om vores forretning. Her kan I se vores chef, eller her kan I se vores regnskabsdame, eller nu skal I se, vi har også har firmaudflugt. Eller hvor man ligesom begynder at fortælle lidt om bagom tæppet, kan man sige. Det næste skridt, det er så der, hvor man sådan i højere grad fortæller om det, vi brænder for. Det kunne fx være årstiderne, fortælle om økologi, og kan man sige, nogle af de ting, som de brænder for. Det næste trin igen, det er sådan, kan man sige, hvordan kan vi hjælpe dig med det, du brænder for? Og her er jeg sådan lidt mere over i sådan noget som Nikes løbeapp eller Endomondo, altså de her, kan man sige, værktøjer, som hjælper folk med at realisere et eller andet større eller mindre løbepotentiale. Men hvor man ligesom tager brugerperspektivet på det. Og så den sidste trin, som bliver sådan lidt hippieagtigt, men altså, hvordan kan vi forandre verden sammen? Eller hvordan kan vi sammen forandre verden? Og det lyder sådan lidt hippieagtigt, når man viser på den her måde, men der er faktisk mange eksempler på det også, hvordan man ligesom tager den her på sig og siger, jamen vi har en fælles mission, og det kunne igen faktisk være årstiden at sige, at vi vil egentlig gerne have, at danskerne de får nogle sundere fødevarer, det bliver nemmere for dem at få sund mad i deres hverdag, for eksempel. Og så går man jo så, kan man sige, fra at have det der meget sådan afsenderorienteret perspektiv til at have sådan et mere modtagerorienteret perspektiv, når man bevæger sig op ad trappen. Og det er heller ikke sådan, at man kan sige, at man nødvendigvis altid skal befinde sig på det øverste trin, eller at hvis man engang med fortæller om sin produkt, så er det helt galt. Så for nogen vil det fungere at befinde sig, kan man sige, på det nederste trin, og de vil stadigvæk have mange, have rigtig meget, rigtig mange likes og engagement, alle de her ting. Nu tænker jeg for eksempel på sådan noget som Pandora, det danske smykkevirksomhed. De taler meget om deres produkter, og vil måske i mindre grad forandre verden, selvom de også taler om kærlighed og sådan nogle lidt store ting, kan man sige. Og for andre, der skal man altså måske gå lidt op ad trappen, for ligesom også at gøre sig mere interessant. Yes, så jeg tænkte faktisk nu, fordi nu havde jeg jo logget her til med, at det var sådan lidt workshop-agtigt, men jeg tænkte, I godt lige med jeres sidemand, hvis I ikke er alt for generede, lige kan prøve at vende, om det her overhovedet giver mening for jer at arbejde med sådan en værditrappe, eller om I kan genkende jer selv i det her. Og det har I lige sådan 2 minutters tid til. Ja, det lød som om, I havde noget at snakke om, og det var nærmest kun i sådan nogle social media sammenhæng, at man ligesom bare tør fortælle om din strategi til din sidemand, en eller anden tilfældig person, men det lød som om, I klarede det, og ikke var alt for blufærdige. Og hvis vi var lidt færre, så ville jeg vildt gerne, kan man sige, have haft noget mere pingpong og sådan noget. Men jeg ved ikke, medmindre der er nogen, der sådan meget gerne vil fortælle, om de kunne bruge det til noget, eller? Nej, vi går videre. Det er fint, I får muligheden senere. Yes, men så har man, kan man sige, når man har sin sådan, kan man sige, mere ordnet kommunikationsstrategi, jamen så skal man jo have noget, kan man sige, et formål, og det er der, hvor man kan bruge den her Simon Sinek, eller man kan bruge alle mulige andre ting, hvad man ellers har i skufferne. Så skal man selvfølgelig vælge nogle platforme. Det kommer jeg ikke så meget ind på i dag, fordi kan man sige, det er ligesom et andet setup. Og så er der så indholdsdelen. Så nu går jeg sådan lidt mere i dybden med, jamen, hvad er det godt indhold er, og hvad skal det kunne, og har også nogle eksempler med på det. Så det gode indhold, jamen det kan man gå til på mange måder, men i hvert fald nogle måder at se det på, det kan være det her, man siger, om det skal noget, der kan fortælles videre. Så altså typisk det, man kender som en god historie, eller nej, så du lige det og det. Altså det her med, hvis man så tænker, at man skal til at lægge noget indhold på, man ligesom tænker, hvad er det egentlig for en historie, vi gerne vil have, at folk de fortæller videre, hvad er det, der gør det her værd at dele, eller snakke om i andre sammenhæng, ved middagsbordet, eller hen over frokosten. Det må også meget gerne være visuelt, altså alt, hvad der er billeder og video er populært, det ved de fleste af sikkert også. Og så skal det jo have den her, kan man sige, x-faktor, men altså en eller anden form for relevans. Det kan være overraskende, underholdende, følelsesladet, eller
eller vigtigt. Og relevans skal forstås på mange måder. Det er ikke sådan den her sådan journalistiske, samfundsmæssige relevans. Det kan også være relevant for mig lige i det, at jeg står og skal til at købe julegaver, jamen så får jeg nogle gode idéer via en eller anden Facebook-opdatering på, hvordan jeg kan lave min egen julegave, eller hvad ved jeg. Altså, det er bare for at sige, at relevans er sådan et rimelig elastisk begreb. Det skal være relevant for nogle brugere, men selvfølgelig ikke for alle mennesker i hele verden. Og så må det også meget gerne hjælpe folk til at gøre noget, altså kan man sige anspore en eller anden form for handling eller forandring. Og der er der jo så nogle af de her, hvor man nogle gange siger, så er det sådan noget med, at man gerne bare vil have folk til at dele eller like noget. Jeg tænker noget, der måske er lidt større end det, at have folk til at leve på en anden måde, eller i hvert fald gøre nogle ting anderledes. Og så kan det også være noget, kan man sige, i forhold til timingen. Altså at man ligesom, kan man sige, med sit indhold rammer en timing, enten en dagsaktuel timing eller en større timing i tiden. Et eksempel på, kan man sige, et sted, hvor vi har mange af de her aspekter i spil. Det var det her billede, som Barack Obama lagde på sin Twitter og Facebook, og sikkert også alle hans andre social media profiler, efter det var klart, at han havde vundet igen i 2012, 4 more years. Så altså kun 3 ord. Man kan sige, han kunne også have sagt noget om, hvad han ville accomplish, eller opnå i de der 4 år, eller en eller anden form for politisk statement. Men det er sådan en meget kort, og så er det så det her følelsesladede, visuelle. Og ja, jeg synes også, det var super relevant, fordi hvis man i hvert fald havde hæppet på Obama, så bliver man jo lykkelig over at se det her billede, og kan godt få sådan lidt gåsehud, hvis man sådan virkelig synes, det er spændende. Og timing i det er selvfølgelig også helt oplagt. Hvad er det folk, de har brug for, når de har gennemgået sådan en valgkamp og har fulgt med? Jamen, så er det egentlig bare en eller anden form for følelsesmæssig statement af, at det her, det lykkedes. Så det er sådan et lidt ikonisk billede, og egentlig også meget sjovt, at på Twitter blev det mest delte billede, hvor han altså overgik Justin Bieber, som indtil da havde haft det mest delte billede. Og tilsvarende på Facebook, der havde det mest delte billede været Mark Zuckerbergs bryllupsbillede, og det her billede, det overgik altså også det. Så der fik han alligevel lov til at være verdens mægtigste mand, når det kom til sociale medier også. Et andet eksempel på, hvordan man ligesom, kan man sige, skaber relevans eller vækker nogle følelser, det er sådan lidt spøjs eksempel, jeg har taget med fra Tal Ordentligt-kampagnen, som Call Me står bag, altså det her teleselskab, som har lanceret sådan en større Tal Ordentligt-kampagne. Der er 2 forskellige Facebook-grupper derinde. Den ene har 45.000, og den anden har 75.000. Og hver dag så bliver der lagt sådan et lille citat ud af deres community manager, eller Benjamin, som styrer deres Facebook-sider, som er sådan et billede, og så et citat, og typisk noget, som han, kan man sige, selv har fundet på. Og det får sindssygt mange likes. 3.400 i hvert fald, der har liket, og den her er del 1.100 gange, hvilket jeg synes sådan relativt meget, i hvert fald i forhold til, hvad man sådan ser på mange andre danske Facebook-sider, også i den her størrelse. Og det siger jo noget om, at her er man inde og skabe en relevans for nogle bestemte brugere. Jeg kan med det samme afsløre, jeg følger ikke sådan nogle sider, hvor man får sådan et dagligt motto, eller hvad sådan noget hedder. Men det er også bare for at sige, at relevans kan være rigtig mange forskellige ting, og den her kombination af noget følelsesmæssigt og noget visuelt fungerer rigtig godt på sociale medier. Jeg har taget Kræftens Bekæmpelse med et eksempel, bare for at sige, jamen der er jo også, kan man sige, hvor noget det kan være vigtigt at have en relevans på en anden måde. Og det er jo så, kan man sige, Kræftens Bekæmpelse, der gerne vil have folk til at tale om kræft. Derfor er det vigtigt at tale om kræft, og har så linket til en artikel om Mikkel, som opdagede, at han havde kræft, da han hørte den anden i radioen snakke om kræft. Så det er også bare for at sige, at det kan jo godt være noget, der har et seriøst, kan man sige, afsæt, og hvad det, man gerne vil have ud af det, egentlig også har et, kan man sige, et vigtigt ærne. Det kan man sige, det har Call Me også, de vil gerne have, at vi opfører os pænt og er søde og rare ved hinanden, men det her, det kan man sige, der går sådan lidt mere i dybden måske. Og igen altså også noget indhold, der er meget populært. Så det er bare for at sige, det behøver ikke alt sammen være sådan en flashy YouTube-video og de her ting, for at det faktisk fungerer godt på de sociale medier. Men det skal ind og røres, det skal ind og rammes på en eller anden måde, og det synes jeg, de her eksempler, de gør. En anden måde, man kan se på sit indhold på, når man så skal i gang med at arbejde med sit indhold. Igen noget med 3 ting, fordi så har man faktisk en chance for at huske det, når man ikke lige sidder med sine slides eller med sin lille bog og kan kigge i dem. Men altså man kan tænke, at man har sit eget indhold, altså det indhold, man i forvejen, kan man sige, producerer in-house, som man kan tage udgangspunkt i, når man skal have noget indhold til sociale medier. Så kan man bruge andres indhold, og så kan man altså også ud og lave noget, kan man sige, skal man i mange tilfælde ud og lave noget nyt indhold, fordi man kan se, at det man har i forvejen, måske ikke helt er nok i forhold til det why, man nu engang har defineret, eller den her relevans, man gerne vil skabe. Bare lige for at give nogle eksempler på det. Eget indhold, nu har jeg lige taget det her med, jeg faldt over på Instagram fra Margrethe Vestager, økonomi- og indrigsminister, også min tidligere chef, så jeg skal nok passe på at ikke sige noget dårligt om det, men jeg vil egentlig også fremhæve det som et positivt eksempel. Altså hun bruger rigtig meget billeder, og det her, det er så et billede fra, det var da utroligt, den er meget sart, den her, synes jeg nok. Sådan der. Nu skal jeg se, om jeg overhovedet kan læse, hvad det er, hun har skrevet. Og I kan slet ikke se noget.
Den er der. Ikke røre. Godt. Men jeg skal lige lidt tæt på. En giraf, 2 hvaler og en hemmelig esser. Godt med fridage i de svenske skove. Nu hverdag. Jeg holder af hverdagen. Så vi får også lige lidt Dan Turell ind her til sidst. Men det er jo i hvert fald et eksempel på, hvordan man, sådan, kan man sige, har sit eget indhold. Altså hun tager et billede og lægger det på. Så det er sådan ligesom meget mere, er der sådan set ikke i det. Men når man så skal finde sit eget, kan man sige, indhold, så kan det være en meget god idé at lave sådan et content flow. Igen, det engelske, så lyder lidt mere liret, end hvis man bare siger et indholdsforløb, eller hvad det vil være på dansk. Flow, det kan ikke engang oversætte til dansk. Så integreret er det. Men altså man siger, okay, hvad har vi kan kanalisere ind til vores sociale medier? Og det er måske sådan lidt en kedelig tilgang til det, men det er bare for at sige, at det er jo ikke fordi, at alt det, man kommunikerer i forvejen og laver i forvejen, ikke nødvendigvis fungerer på sociale medier. I mange tilfælde vil man opleve, at det gør det måske ikke helt i den version, det har i dag, men hvis man har en eller anden overordnet fortælling, nu vil jeg oversnakke med Fora her den anden dag, som laver rigtig mange af de her arbejdsmarkedshistorier. Så det kan godt være, at den historie, de har i deres medarbejderblad, den skal se anderledes ud, når den skal på sociale medier. Men historien om manden, der blev snydt, og så via Fora fik hjælp til at få erstatning, eller hvad det nu er, den er jo stadigvæk knaldgod, så selvfølgelig skal den også ud på de sociale medier. Så det er bare for at sige, hvis man har en god historie, så skal den, kan den jo sådan set godt fungere på alle platforme. Men ved at lave det her content flow, så kan man altså også få en idé om, at måske skal vi ikke nødvendigvis ud og opfinde alting forfra. Det kan jo godt være nogle af de ting, vi i forvejen har i vores kalender, nogle af de billeder, der i forvejen bliver taget. Det kan være, der er nogle videoer, som egentlig bliver produceret et eller andet sted i huset, som også egner sig til at bruge på sociale medier. Sikkert kan der være noget af det fra hjemmesiden, og igen identificere, hvad er det så for hjemmesiden, der rent faktisk kunne fungere og leve op til de her kriterier, der er på sociale medier. Og så kan man jo også få det til at pege den anden vej, det vil sige, hvis man tænker, at vi har slet ikke noget indhold i nogle af de kanaler, vi har i dag, som engagerer og inddrager og er relevant for vores brugere, så skal man måske lige kigge på alt sit indhold og sige, så skal vi måske også lave det anderledes. Kan I følge mig? Altså, der skulle jo gerne være noget i butikken allerede, som på en eller anden måde rammer de brugere, man har. Ellers så er det i hvert fald sådan lidt større eftersyn, man nok skal have gang i. Og det er i hvert fald også det, man tit ser, hvis man ligesom kan se, at vi oplever faktisk ikke op til de her sådan relevanskriterier i det indhold, vi har på vores hjemmeside og andre steder, så er det en god anledning til at gøre noget ved det. Så det er sådan ens eget indhold. Det er sådan relativt simpelt at arbejde med. Det er det egentlig også, når man snakker andres indhold. Her er et eksempel, som igen fra Jysk, fordi det er et ret sjovt eksempel. En video, som Anders der han har fundet et eller andet sted på internettet, jeg ved ikke hvor, som handler om, sådan folder du et faconsyet lagen. Mangel på skabsplads. Brug lige små 2 minutter på denne video og lær, hvordan du folder dit faconsyet lagen, så det fylder mindst muligt. Og da jeg så den inde på Jysk Facebook-side, så gik jeg faktisk ind og klikkede på den, for jeg har de der faconsyede lagener derhjemme, og de fylder af helvede til inde i mit skab. Så jeg var lidt nysgerrig på den her sådan lidt meget sådan alvorlige amerikanske husmor. Jeg tror hun er amerikansk, men altså ikke sådan de der sådan virkelig shiny, imødekommende typer. Meget seriøst. Det her det er altså virkelig serious business. Og jeg tror også hun siger i den her video, at det her det er faktisk det er den mest vigtige video du kan se i dit liv eller sådan. Altså den får virkelig. Og det der jo så knap 1500 der har liket, og så har den altså fået næsten 2800 delinger. Anders der fortalte mig også, at det var simpelthen også for eksempel kvinder, der sådan havde delt den på deres mands væg, ligesom hey skat, prøv lige at se den her video. Så den har jo sådan virkelig det hele, og lever rigtig godt op til også til deres vision eller strategi om at være eksperter i sovekultur. Det er sådan noget her, vi gerne vil have mere af. Vi elsker det. Og igen, så er det altså gratis. Det her, kan man sige, content creation. Igen et amerikansk udtryk, som fungerer bedst på engelsk. Men altså det her med, at man ligesom finder indhold på nettet, og så får det til at passe ind i den fortælling, man gerne vil. Og der møder jeg nogle gange ser sådan store virksomheder, som synes, det der med at hugge andres indhold, det gør man ikke osv. Men jo, det gør man jo, og det gør de fleste af jer sikkert også på jeres egen Facebook og Twitter og de her ting, og det er selvfølgelig noget af det samme, man skal gøre, hvis man er en stor virksomhed. For det viser også, at man ligesom, kan gå ind og kuratere sådan et område og vise brugerne, hey, der er faktisk noget sjovt her. Det kan godt være, det ikke er os selv, der har lavet det, men derfor synes vi, at vi vil dele det med jer. Så kan der være, at man opdager, at man skal have noget nyt indhold, og det vil der for manges vedkommende nok være brug for, hvis man virkelig skal spice de her sociale medier op, at man ud over det, man har i sit flow der, så skal man lave noget nyt. Og det her det er et eksempel fra Søstrene Grene, som er den der dimsedut-forretning, som jeg selv synes er meget sjov at gå ind i fra tid til anden. Og det, de har fundet ud af på deres, ved hjælp af, kan man sige, deres Facebook, noget af det, der fungerer godt for dem, det er de her
do-it-yourself videoer, altså hvor de viser, hvordan man kan gøre et eller andet med deres produkter. Det her, nu er jeg faktisk ikke engang helt sikker på, hvad det er, hun laver her. Jo, man kan lave sin egen taske. Simpelthen selvfølgelig er nogle dimser, man køber i Søstrene Grene, og så kan man så på den måde ud for det ligesom at lave sin egen taske. Der var også en video, som jeg så, som var ud af et sugerør, hvordan man kunne lave sådan nogle små sløjfer, meget hurtigt med at klippe dem op og sætte dem sammen, ligesom det gjorde jeg i hvert fald, da jeg var barn, så det var meget sjovt at lave dem igen. Men de kan simpelthen se, at det er noget af det, indhold, som fungerer rigtig godt for deres brugere, så derfor har de sat en hel produktion i gang i forhold til at lave de her videoer selv. Så det var egentlig bare lige for at konkludere på det. Ja, så går vi bare videre. Så har I sådan mere eller mindre styr på jeres indhold nu. Det lyder godt. Så skal I nemlig have styr på organisationen. Og det er egentlig også bare for at sige, at det er selvfølgelig heller ikke nok, at man så har en hel masse indhold, man gerne vil have lavet. Fordi de fleste steder, så sidder der en halv mand, måske en hel, eller hvis man er rigtig heldig, halvanden, som har noget med sociale medier at gøre, sådan på mere eller mindre fuldtidsbasis i den her organisation. Og selvom man så sidder en enkelt eller to, så kan det altså være svært at lave alt det her indhold selv. Så man skal på en eller anden måde have nogle andre med ombord i forhold til at få lavet den her indholdsplan. Og jeg kan også sige, nu skifter jeg lidt fra, kan man sige, indholdsstrategi til sådan en indholdsplan. Altså helt lavpraktisk. Hvordan fanden får vi produceret noget indhold, som vi så kan lægge ud på vores sociale medier. Ja, og der kan være forskelligt. Nu er det her bare ligesom tænkt som nogle eksempler på, hvilke folk man skal have med omkring bordet. Altså alt fra, at man laver redaktionsmøder, eller man laver en eller anden, hvad ved jeg, intern jammergruppe, eller hvad man nu har lyst til, hvad der nu er stemning for i en pågældende virksomhed, til hvordan man kan organisere sig omkring det her indhold på sociale medier. Så altså, typisk kunne der være en fra HR, som kunne have nogle gode historier, som de kan føde ind til de sociale medier, og den anden vej rundt kan der være nogle sociale medieting, typisk noget LinkedIn eller andet, som også er relevant for HR. Der kan være en redaktør på et blad, eller hvad det er. Så kan der være nogen, der sidder med den interne kommunikation, både fordi der kan være nogle af de interne historier, som kan være gode at kommunikere eksternt, ligesom at det er sindssygt vigtigt, at alle de ting, man gør på de sociale medier, jo også bliver kommunikeret internt. Det er så der er sådan en fælles forståelse af, hvordan er det, vi opererer på de sociale medier, men også fordi mange steder der er jo sådan stadigvæk brug for sådan et kompetenceløft i forhold til, hvad er de her sociale medier for en størrelse. Så jo mere man kan få lavet en strøm af informationer mellem det interne og eksterne, jo bedre. Så er der selvfølgelig også typisk en webmaster, som man på en eller anden måde skal have med ombord også. Og der kan være en ledelse, som har nogle holdninger til indholdet. Det har de typisk. Og så kan der så være alle de eksperter, der sidder rundt omkring i organisationen, som enten har nogle gode historier, eller som man måske i sidste ende siger, så er det dig, der skal ud og kommunikere de her historier også på de sociale medier, eller man skal bruge dem i nogle videoer eller andet. Men altså, at man ud over sit indhold ligesom får styr på det, også får lavet et setup. Og her mener jeg både, at man får lavet den her lille tegning, for ud af, hvem er det egentlig, vi har brug for at få med, men at man rent fysisk også ligesom sætter sig sammen med de her folk og får taget nogle forskellige indholds, modeller igennem. Ja, og det der så er, nu kommer der lige en lille, nej, hvor blev den af, min lille boks? Det går virkelig godt. Kommer der noget der? Ja, det gør der motivation, meget vigtigt ord. Aha. Nej, men det var egentlig bare lige for at minde mig selv om, at det der selvfølgelig er vigtigt, når man så sætter de her folk sammen, eller går ud og prikker nogle af dem på skulderen, det er ligesom, hvad er deres motivation? Fordi nu har jeg selv prøvet, i hvert fald da jeg var som community manager inde på Berlingske, og jeg synes jo, det her sociale medier, det var en uundværlig del af journalisters arbejde. Det mener jeg altså stadigvæk. Det var bare ikke alle journalister, der ligesom var enige med mig, og det var måske heller ikke dem alle sammen, der synes det skulle have lige så høj prioritet som mig. Så hvis jeg måske havde været lidt ældre og lidt mere fornuftig, så havde jeg måske kigget lidt mere på, hvordan kan man, altså hvad er deres motivation for at bruge de her ting. Og det kommer så også ind lige pludselig, når man kan se, okay, jeg kan faktisk bruge det til at få nogle input, og især det her med, når ens historie så bliver delt og retweetet nogle gange, så er man sådan rimelig hooked på, at det vil man gerne have mere af. Sådan lidt dopaminagtigt, at når man først har prøvet at smage på det, så vil man faktisk gerne have sådan et rush igen ude på de sociale medier. Men det er bare for at sige, at alle de her folk, de har nogle forskellige motiver for at være med. Og det er jo nogle af dem, der måske kan være meget gode lige at sætte sig ned og overveje, enten sammen med dem, eller med sig selv, og være lidt snedig og prøve at regne ud, hvordan fanden kan jeg få dem her med ombord. Hvad er det, der kan være driveren for dem? Fordi den her drive, som I jo nok har for sociale medier, I fornemmer måske, det er ikke alle jeres virksomheder, der har den lige så stærk, som I har, går I ud fra dem, der er her i dag. Det er som regel ikke de mest skeptiske, der møder op til sådan noget her. Men man ved aldrig. Yes. Så havde jeg sådan en lille model her. Det var egentlig bare lige for at summere op. Ja, altså man skal have en eller anden form for hvorfor, en eller anden form for, kan man sige, sådan, strategisk sigte med det her, hvad er det egentlig, man gerne vil opnå. Så skal man styre på sit indhold, man skal styre på sine personer, man skal også have styr på nogle platforme,
Og så er der selvfølgelig hele organiseringen, altså hvordan kan man sige, organiserer man sig omkring de her sociale medier. Det kommer jeg lidt mere ind på i de næste slides. Og jeg sad lidt og baksede med den her, og det eneste, jeg kunne få det til sådan at give af mening, det var det her hippo, som jo er et flodhest på engelsk. Jeg skal nok arbejde lidt mere med det, men altså flodhesten er jo nogen sådan på at producere det som et venligt dyr, men det er jo faktisk det mest farlige dyr i Afrika, så måske kan jeg sådan svinge mig op til at sige, hvis I bruger den her, så har I et stærkt kort på hånden eller et eller andet, jeg ved det ikke helt. Men det er i hvert fald nogle af de faktorer, man skal have med ind, når man skal i gang med at få sit indhold til at spille. Ja, ellers kan jeg læse på Twitter, at de synes, det er totalt eller et eller andet. Det finder jeg ud af. Yes, men så lige kan man sige, det jeg havde taget med her de sidste 20 minutters tid. 10 steps til den indholdsstrategi. Så det er sådan cirka 2 minutter til hver. Nej, det skal vi nok nå. Det er ikke, fordi det er så kompliceret. Men altså det første, lyt. Og det er egentlig også, nu havde jeg faktisk ikke først taget det med, fordi jeg tænker, det ved alle jo, man skal ud og lytte og så videre. Men stadigvæk tager jeg også mig selv i, og ende i de her processer, hvor man ligesom glemmer egentlig at spørge dem, som det handler om, hvad de nu også synes. Fordi man er så ivrig, og man er så begejstret, og man jo egentlig godt ved, hvad det er, man vil frem til. Men jo mere man kan inddrage og lytte, og det ved I også godt, når det er sociale medier, men altså inddrage medarbejdere, kunder, andre interessenter, og selvfølgelig også de følgere, man måtte have ude på de sociale medier, jo større held kan man også have til at få sit indhold, til at spille, eller ramme noget, som man kan sige, folk er interesseret i. Og selve det at lytte og inddrage folk, er jo også en slags indhold i sig selv. Så er der den næste, kan man sige, hvor man går ind og ligesom det her med, at man siger, at man tager ejerskab på et område. Altså, hvor er vi unikke? Hvor differentierer vi os fra vores konkurrenter? Jamen, så er det typisk det, man skal kommunikere omkring. Nu havde jeg det her eksempel med Jysk. Altså, de vil gerne være eksperter på sovekultur. Den har jeg ikke lige set før, men så har de måske en løbebane der. Og andre kan man sige, at de vil gerne være unikke på et bestemt område, eller man kan have den her, hvad er det, vi gerne vil kuratere? Hvad er det for noget indhold, vi gerne vil, hvad dem, man skal komme til omkring? Og hvad vil vi gerne være eksperter på? Ja, det er det samme, men det er mere, nogen kan godt lide at tænke, at vi er unikke, nogen kan lide den her kurate-tanke, og andre de har det fint med at sige, at vi skal ud og være eksperter på et eller andet. Så det var faktisk også en ting, som jeg tænkte, lige skulle snakke med jeres sidemand, som I jo nu kender rigtig godt. Så den her gang kan I bare gå lige på hårdt, ikke nogen introduktion. Men igen lige sådan 2, 3, 4, 5 minutter bliver det nok, om kan I se jeres virksomhed eller organisation, eller jer selv, hvis I ligesom ikke har en virksomhed, kan man sige, eller arbejder i en virksomhed. Hvor er det, I kan gå ind og tage et ejerskab, og så ligesom, det er det, I skal fokusere på i forhold til jeres indhold. Ja. Det kan i hvert fald være en måde at gå til det på. Nu fik jeg lige et spørgsmål her i pausen fra en, som sådan lidt atypisk for hele det her sociale medier. Noget var lidt for genert til at stille det, så nu prøver jeg at gentage det. Men altså, hvad er det, man får ud af at lave en indholdsstrategi, ud af at arbejde med sit indhold? Og det kan egentlig godt være, at jeg sådan tænker, at det ligesom, det ved man selvfølgelig godt. Men selvfølgelig er tanken, at man gerne vil have folk til at dele og like og engagere sig omkring ens indhold. Fordi hvis der er en sammenhæng mellem det man gerne vil kommunikere og det som er relevant for brugerne, jamen så understøtter det også ens forretning. Det vil sige, at hver gang vi bruger for eksempel Nikes løbeapp, jamen så understøtter det Nikes forretning, fordi så skal jeg faktisk have nye løbesko før eller siden. Og det der så kan man sige, nu brugte jeg den her call me case, og der kan man så spørge sig selv, jamen er der overhovedet et link fra de her, kan man sige, venlige citater, der bliver lagt på Facebook til deres forretning. Og der begynder der måske at være rigtig langt fra, at vi vil egentlig gerne gøre folk glade, til at vi sælger noget i vores biks. Men omvendt så kan man også sige, hvis det bare er, at nu går ind og køber en ny mobiltelefon og så videre, så er det ikke noget, folk de rigtig kan engagere sig i, og derfor får det altså ikke en særlig stor synlighed på de sociale medier. Og hver gang kan man sige, at Facebook piller ved deres algoritme, så bliver det mere og mere tydeligt, at det skal være noget indhold, som folk de engagerer sig med, altså enten deler, liker og kommenterer på, for at det overhovedet er synligt i den digitale verden. Altså man kan lægge rigtig meget indhold på, som så bare ikke bliver eksponeret for nogle folk, fordi det ikke er relevant. Så det er sådan ligesom hele forudsætningen for at være til på de sociale medier, det er, at det er noget indhold, som folk de faktisk vil dele og kommentere eller interagere med på en eller anden måde. Ja, du må meget gerne supplere. Har du en mikrofon, der dur, eller? Nej, så er det bare mig, der er stikket rand her. Det er også helt fint. Nej, men jeg tænker bare på, i forhold til, at man snakker meget om aktualitet i forhold til indhold, og det, jeg synes, det kan være en udfordring i forhold til planlægning af aktualitet. Altså, hvor vigtigt det er egentlig, om det er noget, der er sket i dag, eller lige nu, eller om det er planlægning der. Ja, men det er også et rigtig godt spørgsmål. Men man kan sige, at det behøver jo ikke være enten eller. Det behøver ikke være sådan, at man siger, at nu planlægger vi vores indhold 14 dage frem på sociale medier, og så holder vi os til det.
Men jeg synes også, det der med at gå i den anden grøft og sige, fordi vi ikke kan se, hvad der sker i morgen, så planlægger vi ingenting. Altså, og det minder egentlig om mange andre ting. Nu har jeg arbejdet rigtig meget med politisk kommunikation, for eksempel. Det kan være rigtig svært at planlægge. Men derfor kan man jo stadigvæk godt have en idé om, hvad er det for en sfære, hvad er det, vi gerne vil kommunikere omkring. Altså, hvad er det for nogle 3 områder, eller hvad er det for en dagsorden, vi gerne vil sætte. Så det skal man jo gøre. Og så kan man så også sige, så skal man altså også have noget på lager til de tørre dage, der hvor der ikke er en aktuel dagsorden. Men du har helt ret i, at jo mere man kan gribe fat i den aktuelle dagsorden, og altså på en eller anden måde, hvis du er en virksomhed i København eller et eller andet, hvis du kan sige noget relevant om Social Media Week, jamen så vil det være en rigtig god idé at gøre det i den her uge, og ikke om 14 dage. Altså, så på den måde, så jo mere man kan tabe ind i dagsordenen, jo bedre. Bare det ikke sådan bliver for fortænkt. Det skal også stadigvæk give mening i forhold til de her ting. Så det er også derfor, de der indledende øvelser, når man har dem på plads, så bliver det andet lige nemmere at hoppe ind i en aktuel dagsorden, for så skal du ikke, når der så er en anden girafsag, sidde og tænke, jamen, hvad er det egentlig, vi er til for her i verden, og hvad er det nu for noget indhold, vi egentlig skal? Altså, har vi et eller andet, der er relevant, eller har vi en eller anden strategi for, hvad er det for noget indhold, vi kuraterer? Kan vi lægge det her klip med ham her, SUGE-direktøren på, og sige noget relevant i forhold til det, ud fra det, som vores brugere gerne vil have? Så det er sådan ligesom på den måde. Yes. Men ja, tak fordi I var med på den øvelse. Jeg fik som sagt en fornemmelse af, at der var et eller andet, som I også kan være unikke omkring. Det er super godt. Jeg har lige et par slides mere her. Vi skulle gerne op på 10. Det tror jeg nok, jeg skal nå. Tone of voice. Igen vil jeg heller ikke gøre en stor dyd af det, men det er mere for at sige, at hvis man har en eller anden idé om, hvad er det for en tone, vi skal bruge på de sociale medier, så kan man dels bruge det som en anledning til eller som en mulighed for at snakke med sin chef om det, som man jo typisk skal, eller med de andre i teamet, for eksempel også i det her indholdsteam, man måske kan få lavet, men ligesom sige, hvad er det for en tone, vi gerne vil have. Og det er i hvert fald typisk også noget, som chefer kan gå relativt meget op i. Altså er vi sådan super professionelle, må vi være kække. For eksempel Skattefar på Twitter, jamen de er i hvert fald, kan man sige, både friske og går også lidt op imod strømmen af, hvad man sådan forventer af en offentlig myndighed. Nysgerrig, optimistisk osv. Nu er det sådan meget nogle plusord selvfølgelig, men alt andet vil også være mærkeligt, hvis man sådan skulle være negativ og indadskuende. Altså, det bliver sådan lidt happy, men det synes jeg heller ikke gør noget. Ja, og så kan man tage 2, 3, 5, alt efter hvad man til, men en 3 stykker er nok et meget godt udgangspunkt. Og igen, dem kan man også generere, og det er faktisk også her, hvis man lytter til, hvad er det kunderne siger om, hvad er det medarbejderne siger, altså man kan lytte sig frem til, hvad er det så egentlig for en tone of voice, der kunne være relevant for os. En anden måde, super lavpraktisk, men som jeg kan se i hvert fald, er noget af det, der fungerer godt, når man skal tænke sit indhold igen sådan lidt mere overordnet. Og typisk også, nu snakker vi før om de her dagsaktuelle events, men mange af dem kan man jo altså også godt regne sig frem til, hvad er det, der sker i næste uge, hvis man sådan følger godt med. Og der kan et årsjul, det kan også bare være et, kan man sige, kvartalsjul, eller hvad det er, men det er også mere for at sige, at for rigtig mange, så er det jo samme ting, der kommer igen. Nu nævnte jeg Pandora før, jamen så er der altså Valentine's Day hvert år. Det vil sige, at man allerede i god tid måske kan planlægge, hvad skal vi gøre op til det. Hvert år kommer der jul, hvert år kommer der sommerferie osv. Der kan være sportsbegivenheder, som kan være relevante, kulturelle begivenheder. Og så kan man allerede på den måde sådan begynde at mappe ud. Udgangspunktet for det er jo også, at man, altså, kan man sige, er ikke, hvis man sidder på en avis, ligesom da jeg sad på Berlingske, eller et mediehus, hvor man har sindssygt mange nyheder. Der er udfordringen mere, okay, hvilke 3 nyheder skal vi vælge i dag at satse på? Det er en anden udfordring. De fleste virksomheder, eller mange virksomheder, står den der, at vi har måske ikke så skide meget indhold, eller vi skal i hvert fald være lidt kreative i forhold til at finde på noget godt indhold. Og der kan det så være en måde at tænke ind på vejret, sæsoner. Altså de her ting, som jo folk rent faktisk også er optaget af, er også en måde at tabe ind i en samtale på nettet. En anden måde at få arbejdet gjort på, det er, at man uddelegerer og inddrager. Og der har jeg taget 2 eksempler med. Altså Ung.com, som er sådan en forening af unge kommunikatører under Dansk Kommunikationsforening. De har deres Instagram, hvor de så hver uge vælger en ny Instagrammer. Så har de så en eller anden kommunikationsperson, som så i en hel uge har logget ind til deres konto, og altså lægger billeder ud derfra. Og lige nu er det selvfølgelig en, som også er på Social Media Week. Og så faldt jeg lige over den her ugens Københavner, som Københavns Kommunes borgerkonto. Nej, ja, det er sådan Københavns Kommune, der har lavet den, hvor i den her uge er det Ole Kassov, som altså også er med til Social Media Week, som er ugens københavner, og som jeg kunne se havde nogle heftige diskussioner også med folk om biler ud af byen og alle de her sjove ting. Så det er sådan et eksempel på, hvordan man kan få nogle andre til at gøre arbejdet. Sådan sagt lidt hurtigt. Og det er jo også det, man kender sådan, som gæsteblogger, altså alle de her ting, hvor man ligesom får hævet nogle andre ind. Og typisk kan det også være, hvis man tænker, det vi har selv er måske ikke spændende nok, kan vi få nogle kunder eller nogle andre ambassadører til at faktisk at gøre det for os. Yes, vi lakker mod enden, kan jeg se på tiden her, men ja.
Men altså en anden måde, man kan tænke på, det er at tænke i hashtags. Og det er egentlig også bare igen, altså det er sådan ligesom, hvad kan man bruge sådan til at lave noget indholdsbrainstorm? De her forskellige hashtags, followfriday.dk, altså nogen, man skal følge om fredagen. Så er der det her, som mest er på Instagram, Throwback Thursday, at man hver torsdag lægger et billede på fra gamle dage. Og det kan typisk også være virksomheder, som har en lang historik, kan det jo være en måde i hvert fald at bruge noget gammelt indhold på. Fredagsbog, det er Gyldendals, kan man sige, sådan ongoing hashtag, hvor man hver fredag tweeter om en bog, man har læst, eller noget, man gerne vil læse, og så kan man jo så se, hvad andre de anbefaler. Det er sjovt nok ikke så meget sådan, 50 Shades of Grey, folk de læser på Twitter. Det er sådan nogle lidt mere langhårede bøger. Ja, og så er der så det her Gør skoven vildere, som Verdens Skove, sådan en organisation, lavede som sådan kan man sige, en kampagne på Instagram. Så det er bare for at sige, at der er nogle af dem, som ligesom er sådan nogle, der ligger der i forvejen, som har en længere historik, og så kan man altså finde på sine egne hashtags. Jeg har også lige SDU, fordi Socialdemokratisk Ungdom lancerede sådan en hashtag, hvor de gerne vil have folk til at kommunikere eller tweete om, hvorfor de var med i SDU. Det var der så nogle i Venstre, der synes var sjovt at gøre lidt grin med, eller et eller andet. Det blev sådan en lidt langhåret, barnlig ungdomspolitisk disput der på Twitter. Og så er der så vores København, vores KBH, som er Københavns Kommunes forsøg på Instagram at få folk til at også lægge billeder på. Men det her med at tænke i hashtags kan altså også være en måde at skabe noget indhold på, altså at tappe ind i nogle af de eksisterende hashtags, der allerede er derude. Så er der mulighed for, at man ligesom siger, at vi har det samme budskab, og vi lægger det ud på forskellige platforme. Og det er egentlig også bare for at sige, at hvis man har en god historie, så må man altså gerne versionere den og lægge den på. Og det her, det er så et eksempel fra Jesper Rønnow, direktør i Skat, igen, som altså kommunikerer, kan man sige, relativt meget om, hvad det er, han gør. Men hvor han lagt det samme budskab ud, på henholdsvis Twitter, LinkedIn, og så i deres interne jammer. Og de billeder kan I så også nærlæse på, på slidesene der. Og det er ikke det samme som at autoposte. Det vil jeg stærkt bare fraråde. Jeg synes, det er så grimt, når der sådan på et eller andet Twitter-feed står noget med fb. Og så kan man ligesom se det sådan en Facebook-link. Så det er altså ikke det, jeg mener med at have det samme budskab på mange platforme. Det er ikke autoposte. Det vil jeg bare lige skynde mig at dræbe. Ja, og så kan man lave en indholdsplan. Og nu har jeg været rundt med nogle forskellige virksomheder, også som en del af mit bogprojekt her. Og de fleste, de sidder altså med et eller andet Excel-ark, som de selv har fedtet rundt med. Og det her, det er også bare et eller andet, jeg har fundet på nettet. Så det er også bare for at sige, at nogle gange så kan man tænke, nu skal vi have en indholdsstrategi, og det skal være stort og fancy og så videre. Men det er altså også noget, den konkrete planlægning kan sagtens foregå i et Excel-ark, hvor man ligesom laver nogle kategorier og på en eller anden måde får det til at give mening for en selv. Og det kan jo så typisk være, at man deler via Google Docs, eller hvad man har, eller Google Drive, hvor man kan dele det med flere brugere, eller flere medarbejdere, undskyld. Yes, jeg er der næsten. Mål det, og det skal selvfølgelig med, men altså, vi skal jo ikke have indhold uden at måle det, og det er sådan lidt tilbage til den hemmelige spørger der. Altså, hvad er det? Hvad får vi ud af det? Og der kan man sige, at målings sådan historik på sociale medier er gået sådan lidt fra, at vi måler i antal fans. Det er der mange, der stadig gør, især cheferne er interesseret i de der fans, det ved I godt. Men så er der flere, der snakker om engagement, altså engagement score og alt det her med, hvor mange der interagerer med en. Og så er der selvfølgelig også en trend, der går i retning med, fint nok med alt det her engagement eller engagement, men hvad er den reelle effekt? Hvordan får vi flere kunder i biksen, eller hvordan får vi færre telefonopkald? Hvordan får vi en bedre arbejdskultur, eller hvad det nu er, man gerne vil have? Så altså, man ligesom tænker, at det er ikke nok bare at kigge på den her engagement score, vi skal altså også have en reel effekt af det. Og der er indhold jo igen noget, man kan måle på. Hvordan giver det en effekt? Hvad er det for noget indhold, som får folk til at gøre noget bestemt, som vi gerne vil have? Den sidste pointe, lige her på falderebet, less is more. Fordi nu kan det godt lyde som om, at I skal lave helt vildt meget indhold. Jeg har heller ikke været så meget inde på det her med, hvor tit man skal opdatere osv. Men altså, hvis man laver noget godt indhold, så lever det længe. Og det er også det, der bliver understøttet, kan man sige, den her Facebook-algoritme. Altså, hvis man laver noget indhold, som der er rigtig mange, der deler og liker, jamen så har det faktisk en levetid, som er mere end den der, kan man sige, sådan lige halve time. Der kan den da være flere dage, hvor man ligesom ser nogle gamle posts på ens Facebook, fordi den faktisk er så populær. Så hellere mindre indhold, og hvis man, skal man sige, lave mindre indhold, jamen, så giver det lige noget tid til at planlægge og også måle på det. Så hellere lave lidt, men godt, kan man sige. Det er egentlig bare fordi man nogle gange godt kan få sådan det, om man skal lave sindssygt meget, og vi skal have alt muligt på de forskellige kanaler. Men prøv at have lidt styr på, hvad det er, I har i bagerforretningen, og ikke slå sådan noget større brød op, end I kan bage. Med disse ord, så tror jeg, I er klar til at åbne bageriet. Tak for ordet i hvert fald. Og jeg skal lige huske at have den her med. Nej, den fik jeg ikke med. Det var da utroligt. Nå, men det er noget med, at I skal gå ind og rate det her oplæg. Den finder jeg lige, men ellers så kan I jo i hvert fald lige sige tak for nu.